face mask or visor when traveling with all public platforms and on all stations and platforms. Remember to dispose of your single-use mouth covering in the letter bin when you leave. Thank you.
Østerport oven i København Falster er der i perioden mellem den 12. og 17. december ændringer i driften på strækningen. Det betyder blandt andet, at der ikke kører direkte tog mellem Østerport og Nykøbing Falster. Rejsende mod Nykøbing skal i stedet tage regionaltog til Næstved og der skifte til tog mod Nykøbing. Rejsende fra Nykøbing skal i stedet rejse via Næstved og skifte til tog mod Helsingør. Vi anbefaler, at du tjekker rejseplanen, inden du rejser. Ændringerne skyldes sporskifteproblemer i Nykøbing, som Bane Danmark arbejder på at udbedre, så togene igen kan køre efter planen. Thank you.
www.folketingsmøde.dk. Vi ønsker dig en god rejse.